og velkommen til Røgvenderrapporten. Vi står på væbnermesterskabet, og vi skal i gang med en aftenaktivitet, nemlig matadorløb. Og vi har fået et kort her, så nu skal vi ud og samle skøder, så vi kan få nogle lejligheder rundt i København. Kom med. Vi har det her kort. Vi tænker, at vi skal gå ned til grøn nummer 2. Vi skal ligesom samle alle de grønne for at få et skøde til, at vi kan komme til ejendomskontoret og så få en lejlighed. Og vi skal starte ved toren, og den er nede, hernede. Og det ved jeg simpelthen ikke, hvor jeg er. Så nu skal jeg finde ud af, hvad vejene hedder. Jeg kan se FDM'er. Det er et godt tegn. Ja. Ja. Det bliver svært. Du skal have en kano på hovedet og pejle på samme tid og selv bære den. Ja. Det gør vi bare. Velkommen til posten. Så skal der sejles og pejles. I får en kano omvendt på hovedet, når I står på startpunktet, får I udleveret 3 pejlinger med tilhørende afstande. Ved at følge disse 3 pejlinger og afstanden efter hinanden, ender I på et slutpunkt. Ej, hvordan gør jeg det her? Vi har fået lov til at være med på en anden patrulje, så jeg ikke skal slæve en kano alene, så det er super godt. Jeg har fået opgaven som pejler. Så skal vi hen på hovedet nu. Er I klar til det, så må vi vippe. Yes, så skal du sige pejlingen nu. Ja, vi skal 168 grader 12 meter. Og vi skal 12 meter, okay. Vi skal den her vej. Sådan lidt. Okay. Jeg har næsten pejlingen. Der. Ja. Og så skal vi 14 meter. Okay, så siger vi 1 og 2. 13 og 14. Okay, godt. Næste pejling er 100 grader og 8 meter. 100 grader og 8 meter. Da skal vi dreje lidt den her vej. Og 8 meter? Yes. 1. Og 8. Godt. Sådan. Så er det. Det burde være vores slutpunkt. Det er under 5. Okay. Vi fik klaret det. Nu skal vi over og have et skøde. Vi klarede det super godt, faktisk. Vi var under 5 meter fra slutpunktet, og det var det, vi skulle være for at få flest point. Okay, nu har vi fået rådhuspladsen. Mega fedt. Nu skal vi videre til en ny post, så vi kan få nogle flere skøder. Vi skal på den her post, der skal vi binde 4 forskellige knop, men hvor vi kun må bruge én arm, og jeg kan ligesom ikke se noget. Og så skal jeg binde knopet sammen med Magnus, mens han filmer. Det bliver spændende. Skal jeg lege med, eller hvad? Nej, men Magnus, han... Men du er nødt til at have den derude. Vi skal herom på den her side. Men det er fordi, han skal filme det. Nå, på den måde. Ja. Hvad skal vi binde så? Jamen, jeg kan jo ikke nogen knop. Altså, virkelig ikke nogen knop. Jeg skal lige finde ud af, jeg må ikke kigge igennem heller jo. Der var jeg allerede ved at snyde. Har du spidsen af et reb i din hånd? Ja, den der. Så binder vi en knude oven på den. Så tager du fat i den der tamp. Yes. Og trækker lidt. Super. Har du stadigvæk spidsen der? Ja, den har jeg her. Yes. Og se, så drejer vi den der vej rundt nu. Yes. Tager du fat i den spids der? Den der, ikke? Ja. Ja. Har du den? Ja. Og vent lidt, så skal jeg lige have den her ind igennem her. Hvis jeg har ret, så har vi nu bundet et råbåndsknop. Så dropper vi bare. Skal vi gå om og tjekke? Vinder vi af et? Altså får vi et skøde fra en? Ja, altså der er folk, der har bundet skøder på 0 reb. Okay, fedt. Så vi har et skøde nu. Fint. Så kigger vi. Ja, nu har du set det her. Du skal da ikke sige, at du ikke kan binde knop. Det er da et vaskeægte råbåndsknop. Ja, ja. Men nu har vi vundet et skøde. Og det skal bare lige finde ud af, hvor vi skal have, Hans. Er det her, vi kan få et skøde? Yes! Mange tak. Nu har vi 2 grønne. Vi har fået en nu, der hedder Vartov. Det er mega fedt. Så nu skal vi videre for at finde den sidste grønne, så vi måske kan nå at få en ejendom. Lad os gå. Hej. Tak. Det er tasketyven. På denne post skal I finde frem til tasketyven. Der er 10 personer, som går rundt og bytter 5 kufferter/tasker
Men der er én person, som ikke følger det samme mønster som alle de andre. I skal give jeres svar til postmandskabet baseret på det nummer, som personen I tror, at tasketyven bærer. Vi har kun 20 minutter, så det skal gå stærkt. Så nu går jeg med kvindelig intuition, og så gætter jeg lige på, hvem jeg tror, der er en kæmpe tasketyv. Vi gætter på nummer 4, det er også mit byggetøj. Vi vil godt afkigge, ja. Nummer 4. Det er korrekt. Det var ikke nummer 4. Så går jeg med kvindelig intuition en gang til. Og så tror jeg, vi siger nummer 6. Nummer 6, tror jeg, det er. Han har sjov her på. Vi vil gerne afgive et bud her. Nummer 6. Det er rigtigt. Okay, kvindelig intuition virker. Tak. Så fik vi grob brød og tov. Det var dejligt. Nu har vi alle de grønne, så nu skal vi lige kigge på dem. Så vi måske kan komme videre til ejendomskontor. Så der står gennemgang strøget, og så er der noget bjørn. Jeg troede, det var en bjørn, men Martha siger, at det måske er noget pels. Vi har set en pelsbutik, så vi prøver lige at gå ned til den og se, om det måske kunne være et ejendomskontor. Okay, så jeg har fundet et sted på Google Maps, der hedder Royal Skin. Og det første, jeg tænkte, da jeg så den der bjørn, det var bjørneskins hue. Så derfor tænker jeg, Royal Skin, det må være der. Så nu, der skal vi prøve at se, om det er rigtigt. Det er her. Men så var det ved gennemgangen ved strøget. Skal vi så gå ned til gennemgangen måske? Jeg aner ikke, om det her det er rigtigt. Og hvis det ikke er, så når vi nok ikke mere. For klokken den er 20.37 lige nu, og det slutter 20.45. Så vi har 7 minutter til at få en lejlighed. Og det ser lidt sort ud lige nu. Okay, vi har... Nej. Vi leder også efter en. Er I også på grøn? Ja. Ja, og så også, vi følger med jer. Ja, ja. Ja, har I... Jeg var lidt travlt. Ja, vi har skide travlt. Vi løber. Der er 3 minutter. I kan godt. Der, passage. Ja, vi skal derind. Løb, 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 løb. Hej. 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 Ja, så tillykke med lejligheden. Mange tak. En rigtig fin lejlighed. Ej. Vi har tagterrasse. Yes! Det var det, vi ønskede. Okay. Status er klokken. Den er nu 20.46. Kunne man se det? Løbet er officielt over. Men vi nåede lige at få fingrene i en købsaftale. Og vi har nu en penthouse-lejlighed, kendt som Sky Palace, med 3 måneders butler inkluderet. Hvad siger I så? Så kan vi vist godt flytte det der. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I synes, det var mega sjovt at se den her video og følge med i lidt væbnemesterskab og se Matador i virkeligheden, så smid et like, gå ned og tryk på subscribe, så I kan følge med i vores andre videoer, og tryk også lige på klokken, så får I notifikationer hver gang, vi lægger en ny video op. Og hvis I kunne tænke jer at se en video med Sofie, der prøver en masse væbneposter, så klikker I bare lige her. Og ellers, så ses vi bare i vores næste video. Hej!